voksen-shopning. Rødt hold kæmper mod blåt hold om at snuppe ting fra de voksnes indkøbskurve. Det hold, som får flest ting, vinder. Jeg ved ikke, den her prank, den går ud på, at vi skal undersøge lidt om den lov, der hedder, du må ikke stjæle. Man får et point ved at tage en ting fra deres kurv, og så lægge over i ens egen, og så slippe af med det. Gud, det er den, du skal bruge, ikke? Jo, det er det. Jo, det er det. Jo, fordi det var bare lidt dem, vi skulle bruge. Jamen, du kan da ikke tage det, der ligger i min. Jamen, det er jo ikke din. Jamen, vi kunne ikke finde den overhovedet. Du, ved du hvad, altså, det er da ikke normalt, at man, altså, det er jo min. Jamen, det er her. Man tager altså ikke noget fra andre folks kode. Det ligger herhen. Nå, okay. Ja, fint nok. Please. Jamen, det har jeg altså aldrig i mit liv hørt om før. Nej, okay, jamen det. Ja, ved du hvad, I skulle have været bedre opdraget her. Sådan gør man altså ikke i et supermarked. Det har jeg i hvert fald aldrig oplevet før. Vores taktik, det er sådan lidt sniger 007-agtigt. Ja. Okay, vi rækker lige ind over her. Ikke se os. Og tager noget. Så er det halvgamle, nogle af dem, som måske... Halvgamle? Ja, der er nogle af dem, der kun holder den der, den holder for eksempel kun til i morgen, ikke? Nå. Går jo ikke. Lidt for kort. Nå. Hvad for en dato er det egentlig i dag? Nej, den det er den 9. Den 9. Det er den 9. Jeg fødselsdag om 5 dage. Gud, det er lige det, vi skal bruge. Jo, det ligger nu. Det er lige det, vi skal bruge. Jeg var altså godt nok en lille møgeunge og en idiot der, mand. Nej, det var det jo ikke. Ja, men så er det jo ikke din. Får du betalt for det? Det var da lige godt satans, så han var så rapkæftet, for det er jo rigtig nok, jeg ikke har betalt for det, så det var jo ikke mit, men det var jo stadig mig, der havde taget det. Undskyld, ikke over til en anden vi har bare ikke kunne finde det, og så, ja. Det ligger lige derovre, præcis. Jamen, det er jo så fri til, fordi vi har prøvet det. Så. Ja. Men tak. Mange tak. Wow, den er tung. Og så står de bare sådan, okay, hvad skete der der, men? Ja. Mange tak. Jeg nåede ikke gerne at sige noget. Jeg nu bare kigget på og tænkt, ja. Hende har vi lige prøvet. Hun har opdaget det. Må jeg godt tage den her? Nej. Det er fordi, at jeg skal bruge den, og jeg kan ikke finde dem andre steder. Jamen, så kan du finde det. Derovre, okay, mange tak. Jeg havde sygt meget paranoia. Så nervøs. Det var helt vildt. Prøv at opringe hende. Jeg troede, hun gik den her vej. Jeg synes, det er så svært. Seriøst. Så prøv du at køre. Nej. Okay, vi tager den. Vi ved ikke, hvis det er os. Jeg ved ikke. Vi endevælder hele vognen. Alt andet er ikke fra den her butik. Ej, cool. Første gang, han tager remuladen, der tænker jeg sådan, der må måske en misforståelse. Jo, det er den. Det er den, vi har lidt efter. Ja, det er den, vi skal bruge. Tak. Og anden gang, han tager remuladen, der tænker jeg, at der er et eller andet galt med ham. Ja. Vent lidt. Jo, så har vi også en ekstra. Det kan godt tage lidt til. Ja. Okay, hvad var det ellers, vi skulle bruge nu? Så må vi lige tænke os om. Og din dressing, der er også lækker. Men det tror jeg ikke, vi skal bruge. Må jeg godt få den der, så vil du lige tage den i? Nå, tak. Okay, tak. Og så god dag. Så prøver vi en ny taktik, hvor vi bare læser over i vores kog, uden at rigtig tage hensyn til noget, altså. Jo, det der. Hey, det der.
Det kunne vi faktisk godt bruge. Hvad fanden laver I, mand? Jamen, de tømmer jo hele kurven for indhold, så... Tak. Jeg står bare og glor. Tænker, hvad fanden laver de? Nå, tak. Fortsæt god dag.